Yo! So tell me, girl, if every time we touch, you get this kind of rush. Baby, say yeah, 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 yeah. If you don't wanna take it slow and you just wanna take me home, baby, say yeah, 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 and let me kiss you. Hej, i dag har jeg virkelig brug for jeres hjælp. Jeg ved ikke, hvilken sange jeg skal bruge til mine musikvideoer. Jeg har brug for nogle nye sange, så hvis I kender nogle gode sange, som I godt kunne tænke jer at lave nogle musikvideoer med, så skriv dem ned under i kommentarboksen, så vil jeg blive rigtig glad. Så ja.